tingene er John Legg, og sangen hedder Giv mig din rose, og eleverne hader den som pesten, og I kan godt høre det, når vi synger. Yeah.
vi har sunget meget i årets løb, og som vi godt kunne have meget hjem, og som vi godt kan lide at synge. Og det er blevet sådan et par 20 vers,